Der er rigtig mange, som stiller mig det her spørgsmål. Anja, hvordan i alverden kan man finde på at gøre det, du gør? Men jeg føler blot, at jeg følger mit hjerte. Folk de skal vide, at der er børn i Nigeria, der hver eneste dag bliver tortureret på grund af den her gamle overtro. De bliver brændt levende. De bliver begravet levende og bliver halshugget. Jeg har set nogle ting i Afrika, som jeg ikke kan glemme igen. Og derfor så gør jeg, som jeg gør. Det her er historien om danske Anja Lovén. Anja redder heksebørn i et af verdens farligste områder i Nigeria, og ved siden af driver hun et børnehjem med plads til 35 børn. Men hjemmet har været udsat for et voldsomt røveri, og i denne programserie følger vi Anjas kamp for at få bygget et nyt børnehjem, så børnene kan vende tilbage til en sikker hverdag. Femten bevæbnede mænd har i weekenden plyndret et dansk børnehjem i det sydlige Nigeria. Gerningsmændene har misbrugt flere piger og overfaldet både børn og ansatte. Hjemmet er for børn, der lokalt bliver anset for at være forheksede og bliver drevet af danske Anja Lovén, der lige nu er i Danmark. Jeg får en klump ind i maven og får kvalme lige pludselig, fordi jeg tænker, at det her det kan bare ikke ske. Altså det her det må bare ikke ske. Det er jo nu, vi skal virkelig vise, at vi er der. Hvis jeg bare gav op nu, jamen... Hvor vil børnene så ikke ende? Og lige nu der har jeg bare allermest lyst til bare at holde om alle børnene. Da jeg fik at vide, at børnehjemmet var røvet, der var jeg faktisk i chok. Det var så uvirkeligt. Tanken om, at 15 bevæbnede røvere, de går ind og røver et børnehjem med små børn, der ligger og sover, det ligger så fjern fra min verden, at sådan noget det kan ske. Sikkerhed, det er virkelig noget, vi prioriterer allerhøjst. Og derfor så har vi besluttet at bygge et nyt børnehjem. Og det skal vi i gang med hurtigst muligt. Anja Lovén har viet sit liv til at redde heksebørn i Nigeria. Børn, som bliver udstødt af samfundet, forfulgt og tortureret. Anja er stifter af nødhjælpsorganisationen Din Nødhjælp, og ved siden af driver hun sit børnehjem i et af Nigerias farligste distrikter. Hun har sønnen David Jr. med sin mand David, og sammen kæmper de to en indædt kamp for at udrydde den overtro, som er skyld i, at tusindvis af børn hvert år stemples som hekse. And in my country, we have never heard about witches before. Men selvom Anja er en kvinde, der er vant til at klare det meste selv, så har hun brug for hjælp til at få byggeriet af det nye børnehjem på benene. Og den hjælp skal findes hjemme i Danmark. Det er vigtigt for mig at få danske håndværkere med til Nigeria, fordi at de har jo måske en anden ekspertise, end de nigerianske håndværkere har. Håndværkerne de skal udføre et ret stort arbejde og gøre en forskel dernede, så dem skal jeg ud og finde nu. På Facebook der lavede jeg jo et opslag om, at jeg søgte håndværkere, frivillige håndværkere, som kunne tænke sig at komme med til Nigeria og hjælpe med at bygge det nye børnehjem. Og jeg har fået simpelthen så mange henvendelser fra rigtig mange, som godt kunne tænke sig at rejse med til Nigeria og hjælpe med at bygge det nye børnehjem. Så det er jo bare helt fantastisk. Det er jo ikke det mest fredelige område, vi skal ned til, så jeg har lavet en volunteers policy and procedures. De skal underskrive, hvis det er, de har lyst til at rejse med. Og den skal vi gennemgå i dag, og så regner jeg stærkt med, at de har en masse spørgsmål til den, inden de sætter en underskrift. Fordi at, det er som sagt noget af et område, og noget af en tur, de skal ud på. Anjas børnehjem ligger i delstaten Akwa Ibom i det sydlige Nigeria. Et område, som er kendt for olieudvinding, men også berygtet for kidnapninger og voldelige overfald, blandt andet begået af den islamistiske terrorbevægelse Boko Haram. No. What's that? Should we put the camera? Hey, just slow. Derfor er det selvsagt et område, hvor man som udlænding skal træde varsomt. Det er svært at forberede folk 100% på, hvad det er, de kommer til at opleve. David Jr., er du klar? Så skal vi ud og køre nu. Det område, vi skal ned til, det er et område, som det danske udenrigsministerie fraråder alle rejser til.
hvor man ikke respekterer menneskeliv, og hvor det gælder om ren overlevelse. Så det ligger så langt fra den verden, vi kender i Danmark. Det vigtigste med de her håndværkere, der skal med ned til Nigeria, det er faktisk ikke, at de er de bedste håndværkere. Det er ikke noget med, at vi leder efter en bestemt ekspertise. Det vigtigste det er faktisk, at de vil være med til at gøre en forskel, og som jeg tror kan bidrage til noget godt. Hej. Hej. Ja, Anja. Hej. Dejligt at møde dig endelig. Ja, det er min søn. David Junior. Kan du sige hej? Jeg kan jo forstå ud fra de her mails, at du bare er så klar til at komme afsted. Det er helt ja, så og jeg har selvfølgelig også nogle ting, jeg lige skal fortælle dig. Og hvor har du set opslaget fra? Det var faktisk min mor, der viste mig det. Nå, din mor? Ja. Ja, følger hun mig? Hun følger dig ikke med begge mine søskende også. Nå. Og da hun viste mig det, der vidste jeg bare. Så gik cirka 30 sekunder, så gik jeg ned, så skrev jeg mail til dig. Ja, så sendte du den der mail der, ja. Den 25-årige tagdækker Emil Aller bor i kælderen i sine forældres hus i Køge. I skal også have en skjort. Han er den yngste af tre søskende og har altid drømt om at komme ud i verden for at gøre en forskel. Jeg har det godt, når jeg hjælper andre. Så får jeg det godt med mig selv. Altså. Jeg tager rigtig let på tingene, det gør jeg. Jeg tager det, som det kommer, og håber på, at mine forventninger de bliver, som jeg har forestillet mig. Så vil jeg have styr på det? Ja, det er roligt. Hvad har du overvejelser, når du kommer derned? Overvejelser? Ja. Jeg har måske nogle bekymringer som mor omkring den her terrorgruppe Boko Haram. Det kan godt bekymre mig lidt. Og jeg ved, at de opererer i mange områder i Nigeria, og lige præcis der, hvor han skal til. Så det er jo ikke sådan et decideret turistmål? Nej, det er udmærket godt klar over, men alt det skræmmende der, det tænker jeg ikke lige så meget over, som jeg tænker over alle de gode ting. Jeg glæder mig rigtig meget til at komme ned og se, hvordan det hele kommer til at foregå. Og så bare være med til at hjælpe og få smil på læben hos dem alle sammen. Det vigtigste i den her kontrakt, det er punkt 1H, Safety and Welfare of Volunteers. Akwaibom State, det er den stat, hvor vi skal bo, is a state in the Niger Delta region. A region that is not safe for foreigners and very dangerous. Han er ikke til den der sådan, badeferie, hvor man ligger på stranden i 14 dage. Han vil gerne udfordres lidt, og gerne med noget, som samtidig er spændende, og som han måske også føler, at han kan gøre en forskel. Emil, han gerne med os to til Nigeria. Ja, så han skal lige skrive under på en kontrakt, ikke også? Men jeg tænker nok, at faren den er over, når han er hjemme igen. Altså, sådan har jeg det måske lidt. Hej, hej. Emil, han var lige præcis sådan, som jeg havde forestillet mig det. Han var jo rigtig sød og rar, og virkede som om, at det her det var hans største drøm. Jeg var ikke i tvivl. Altså, jeg tænkte bare, jamen selvfølgelig skal han der med. Man kunne bare mærke, at han har bare mod på at komme ud og gøre en forskel ud i verden. Og jeg tror, det bliver godt med ham. Nu er jeg på vej over til den anden håndværker. Han hedder Martin, og han er 35. Ham glæder jeg mig til at besøge. Han har også en kone og børn, så lidt en anden type person. Jeg siger hej. Dejligt endelig at møde dig. Nu har vi været skrevet sammen. Har du gjort dig nogle forestillinger, nogle tanker, eller? Ja, altså, jeg har læst lidt om Nigeria, og det er jo ikke ligefrem en badedestination. Nej, det er det i hvert fald ikke. Selvfølgelig har der været nogle tanker, der lige har skulle vende sig om det her. Martin virker som en meget stabil mand. Han virker som en, som egentlig også sådan på det planlægsmæssige har styr på tingene. Og så har han selv børn, han er familiefar, så det er jo bare et kæmpe plus. Jeg siger hej hej. Hej hej, og tak for hjælpen. Ja. Jeg rydder op efter dig. Ja, nemlig. Det er godt, vi ses. Så skal vi besøge René. Han er en håndværker på 48 år. Han er også familiefar, har børn, og han har sit eget håndværkerfirma. Og ham håber jeg også rejser med til Nigeria. Hej, René. Hej. Det er min søn. Hej. David Junior. Hej. Kan sige hej? Jeg vælger at tage René med, fordi at han har noget erfaring. Jamen, jeg synes, det lyder enormt spændende. Ja. Altså, det bliver en kæmpe oplevelse. Han virker som en meget sympatisk, rolig mand. Og det har jeg også behov for på mit team. Altså, jeg er så virkelig så glad. Hvor er det skønt, at vi har sådan tre forskellige typer med. Og
Vi har en med på 25, en på 35 og en på 48, og de er virkelig bare fantastiske alle tre. Og det er jo en kæmpe, kæmpe stor gave at tage tre håndværkere med ned til Nigeria, både for projektet, men også for børnene. Altså, de bliver jo, det er jo en gave for børnene, at der kommer nogen og vil lege med dem. Så here we go, Nigeria, next stop. Nigeria, Afrikas mest folkerige land med over 180 millioner indbyggere. Hovedparten af befolkningen består enten af kristne eller muslimer, men i yderområderne lever overtroen i bedste velgående. Overtroen er et resultat af en farlig blanding af kristendom og voodoo, og skyld i, at flere tusinde børn hvert år bliver udstødt, tortureret eller dræbt. Det påvirker rigtig meget sikkerheden, når jeg tager hvide mennesker med mig på en tur til Nigeria, hvor der er så meget overtro, fordi at vi er virkelig udsat, når vi er så mange hvide mennesker på en gang. Ja, det er en fugl. Mange af dem, som er overtroiske, er nogle af verdens fattigste, og som aldrig har fået en uddannelse, så de ved ikke bedre selv. De hører om eksorcisme, de hører om black magic og djævleuddrivelser. Så alt, der sker, det bliver tillagt noget, som er overnaturligt. Så det fylder en stor del af deres liv og deres hverdag. Nu er vi endelig på vej hjem. Ja. Skal vi hjem til alle børnene, som står klar og venter på mig og på Emil og Martin og René. Og jeg glæder mig rigtig meget. Det kan næsten ikke beskrives med ord. Jeg sidder her med sommerfugl i maven. Så det bliver bare så skønt. Da vi kører fra ud til børnehjemmet, der begynder virkelig sådan lidt at gå op for en, fordi man kører i det her område, og landskaberne ser lige pludselig markant anderledes ud, byerne og vejene og trafikken. Da spændingen den stiger, det kan man godt mærke i takt med, at man kommer tættere på. Jeg har set utrolig meget frem til at komme herned. Jeg har snakket om det hver eneste dag. Det bliver en oplevelse for livet, noget jeg vil huske for altid. Det er jeg ikke i tvivl om. Efter ankomsten er første stop for Anja og håndværkerne det nuværende børnehjem, som for nylig blev angrebet, og som derfor snart bliver skiftet ud med et nyt og mere sikkert sted. Det er altid fantastisk at komme hjem til mit børnehjem, fordi det er jo faktisk også her, jeg har mit liv og min familie. Det er jo også her, jeg bor, så det er rigtig rart at komme tilbage. Men det er simpelthen det vildeste, jeg har prøvet, fordi jeg blev flået ud af bilen, bogstaveligt talt. Jeg ville ellers have ladet Anja gå ud først, men det kunne jeg slet ikke undgå. Det ved ikke, hvad jeg forestillede mig, men det er overstiger i hvert fald det, jeg havde forestillet mig. Og deres gensynsglæde for at se Anja, den er... Alt det, de vil vise hende. Det er helt vildt. Uncle Emil. You see Uncle Emil? Yes. Uncle René. Uncle Martin. Martin. Det er bare helt vildt, altså. Jeg får altid sådan tår i øjnene. Jeg prøver altid lige at holde det ind, men ja, nu er jeg hjemme. Endelig kan jeg slappe af. Ørnefjok, hej. De har jo savnet mig så meget, og jeg har savnet dem lige så meget. Så det her gensyn, det er jo bare for os alle sammen. En stor lykkefølelse, der bare flyder igennem hele kroppen. Åh, Samuel! Er det ikke vildt? Alle de andre? Ja. 48-årige René Skjoldborg bor i en lille lejlighed på Nørrebro med sin hustru Stina og deres fire sammenbragte børn. Har ikke meget plads, men til gengæld er der masser af kærlighed og overskud. Hvad gør du? Det er spændende, når bare rejser. Men du ved jo godt, hvad der er, han skal. Han skal til aften, der er en lille dreng. Sådan kommer man nok ikke helt til at gå. Altså, mit formål ved at tage afsted til Nigeria, det er at yde noget for en god sag og bidrage med det, jeg kan. De der børn på børnehjemmet, begynder de ikke også at savne deres familie? Men det er også det, Anja prøver. Hun vil gerne have, at de børn, der er på børnehjemmet, at de kommer tilbage til deres familie. Altså, at vi som familie har en mulighed for at sige, at vi kan godt hive farmand ud af sammenhængen her i 14 dage, og sagt lidt groft, men give ham til et projekt og sige, det synes jeg faktisk, at
fortæller også noget om, at vi er faktisk ret privilegerede, at vi kan det. Er det svært at forstå, Karne, at der er nogle børn, der kan have det sådan, når du selv har det så godt? Ja. De børn, der er nede på Anjas børnehjem dernede, at de ikke har det samme som mine børn og andre børn i Danmark, det er helt klart med til at motivere mig til at komme afsted og få et indblik i, hvad det er, Anja hun går og arbejder med til dagligt. Så vi kan rejse? Nej. William, Akon, Little Michael. Dengang vi reddede Michael her, altså, vi kunne ikke komme tæt på ham, og man kunne ikke få et smil ud af ham, og det er nok halvandet år siden nu, og han har også bare været totalt tortureret. Ja. Og der gik bare så lang tid, før vi fik hans tillid. Og Akon, som står der, han blev også jagtet sammen med Mary ude i en skov, så de havde ingen tøj på, da vi fandt dem. Han var helt nøgen og forpint mange steder, dyb sår, og var faktisk indlagt en måned, fordi han var så syg. Når man først lige har fået den her varme velkomst til børnene, når man så hører deres historie, det de har i bagagen, så er det faktisk svært at fatte, at de er så glade og rolige, som de nu engang virker til at være. Det giver helt sikkert stof til eftertanke, når man står der og kan mærke den varme, de giver, når man tænker på, hvor meget modgang de har mødt. Altså har de stadig overskud til at dele ud af det. De her børn, de vil gå i døden for os. Mm. Altså den tillid og den kærlighed nu, ja, altså, den er bygget fuldstændig op, men det tager tid. Det gør det helt sikkert. Det er slet ikke til at forstå, at man kan være så glad og bare vil lege og bare vil hygge sig og hjælpe til alle steder, når man ved, hvad de har været udsat for. Og jeg var godt klar over, at selvfølgelig ville jeg møde glade børn, når jeg kom herned, men jeg havde slet ikke overvejet, at de kunne være så glade for at se en og så taknemmelige for, at man kom her til. Hej, Happiness. Hej, er det Happiness? Jamen, det bliver man påvirket af. Nu skal I simpelthen ud og se den grund, vi har købt, så det glæder jeg mig til at vise, hvor stor den er, for den er faktisk kæmpestor. Og jeg glæder mig faktisk også selv til at se, om nogle af de her træer, der var sidst, hvor meget der er sådan er væk nu. Ja? Så lad os komme afsted. Ja. Lad os se. Ja. See you. Bye. See you. Kort tid efter vi er ankommet på børnehjemmet, skal vi jo faktisk ud på byggepladsen, og det er spændende. Det er jo det, vi er kommet derned for. Det er det, vi ligesom glæder os til. At komme ud og se, hvad skal vi i gang med, og hvad er forholdene, og hvad er der derude. Så spændingen den stiger. Det kan jeg godt mærke i takt med, at man kommer tættere på. De tanker, der går igennem hovedet på mig, når vi skal ud på byggepladsen, det er, altså, hvad er det for nogle folk, vi skal ud og arbejde med? Hvad er der af værktøj derude? Hvad skal vi starte med at lave derude? Og hvad forventninger har de til os? Så har de da godt nok fået det... Ryddet? Ja, og jeg ved ikke, om I kan fornemme, men det her det er ingenting. Det er kun starten. Vi skal længere ned, der er mere land. Ja. I kan godt se, det er mere end to fodboldbaner. Det ja, er i hvert fald, der er også mere end en hektar. Så jeg tror måske ikke... Der er noget med målet, der ikke passer. Ja. Det første, der slår mig, det er, at det er stort. Det ligger isoleret herude. Jeg havde måske nok været vant til hjemmefra, at der er meget mere styr på tingene, men selvfølgelig er vi i Afrika, så selvfølgelig er der ikke det på samme måde. Så det, at der ikke står en stak materiale, og det, at der ikke er boret efter vand til os endnu, den skal jeg lige sluge. Fordi der er meget at gå i gang med, og kort tid til det, reelt set. Den ser altså lidt død ud, den her. Well, is this the wood from the trees? What are we going to use it for? No, for concrete cement. Ah, okay, støbforskalning. Ja. Siger, hvad hedder det på dansk? Støbforskalning. Nå, okay. Ja. Så er det finere. After the concrete, you tell you. Ja, okay, super, super. 35-årige Martin Nielsen har aldrig været i Afrika, og selvom han værdsætter det trygge familieliv i Danmark, så tog det ham ikke lang tid at beslutte sig for at tage med på rejsen til Nigeria. Der står blandt andet, at der er lidt stor risiko for med hensyn til terror og bilkapringer, bortførsler og så videre. Dog mest i den nordlige og nordøstlige del af Nigeria. Der er helt sikkert noget personligt lidt fra min side i, at jeg kan få lov at være med til at gøre en forskel. Og ændre nogle livsvilkår for nogle børn dernede, der ikke har en mor og far tæt på dem, der kan gøre noget. Nigeria, det er her. Hele det område her, det er Nigeria. Så skal vi herind bagefter. Der ligger det område her, hvor børnehjemmet er i. Der er 700 kilometer. Så selvfølgelig har jeg tænkt nogle tanker omkring det her, men jeg har kigget på mine unger et par gange, og
Og i et splitsekund tænkte tanken, at det kunne være, at jeg ikke kom hjem. Men som sagt, så gjorde jeg det kun et splitsekund, og så tænkte jeg på, at jeg kom hjem. Og det var det, der fik lov at fylde. Og selvfølgelig kom jeg hjem. Som I kan se her, så er det godt nok meget mur, vi skal bygge. Mega meget lang mur, fordi vi har så stort et land. Men det er jo vigtigt, fordi at muren, det er jo den, der beskytter os og børnene. Så. Skal muren gå rundt om hele grunden? Hele grunden. Fuck. Og det gør vi, fordi hvis vi startede med at bygge vores bygninger, så kunne alle jo komme ind om natten. Og tage materialer og tage alting. Altså muren, den er jo enormt stor i forhold til, hvad jeg forestillede mig. Jeg havde som sagt forestillet mig, at den bare skulle være rundt om bygningerne. Men det her, det er hele ejendommen, eller hele grunden, der skal hegnes ind. Så arbejdsmængden, den er jo 5-10-doblet i forhold til, hvad jeg havde forestillet mig. Det er urealistisk, at vi kan nå det hele, mens vi er her. Men kan vi nu komme godt i gang, og vi kan få noget hjælp af de lokale, så er vi helt sikkert nok godt på vej. Yeah. Are you sure you need such a big ground? Maybe you can use just a little bit more. No, Martin. Jeg tror faktisk ikke, jeg har glemt at forberede dem på det. Jeg har bare haft så travlt hjemme i Danmark og bare sagt, at vi skal bygge et børnehjem. Så jeg tror også, de er meget overrasket og måske også ligger i nat og tænker, wow, det er et kæmpe projekt, vi har meldt os til at være en del af. And how about the machinery? For concrete, for digging in the dirt? No, the ground? We don't use machine for digging. Manual. Now we are in Africa. Jeg kan bare se børnene spille fodbold, altså, og jeg kan bare se muren hele vejen omkring. Altså, man kan bare sådan se det for sig. Det kunne jeg ikke før, fordi det bare var buskat og træer. Og det går måske også lidt langsomt op for mig nu, hvad det er, vi skal til i gang med. Altså, det er jo et kæmpestort projekt. It's a new chapter, a new beginning. New beginning. Of more things. More things. Anja er en dejlig nordjysk, naiv pige på mange områder, og det her, det har helt sikkert, det er ikke hendes spidskompetencer, det her. Så de forudsætninger, jeg har haft for ligesom at vide, hvad vi kommer ned til, de står ikke helt mål med det lige nu. Det gør det ikke. Der er en helt anden udfordring, jeg slet ikke har fået at snakke om i dag. Hvad det er? Hvor får man en kold øl hen? En ny dag er i gang. Og mens håndværkerne i dag får mulighed for at sætte deres personlige aftryk på byggeprojektet, så har Anja begivet sig ud i en mere uforudsigelig arbejdsdag. Vi har fået et opkald, et tip omkring et barn. Barnet er blevet beskyldt for at være en heks, og vi vil gerne ud og se, hvordan det her barn har det, om vi kan redde barnet. Det er jo ikke altid, at det er lige så nemt. Det er et meget overtroisk område, hvor der findes de her okulte grupper. Vi har flere gange, hvor vi har været ude på redningsmissioner i det her område, været tæt på at komme galt afsted, fordi folk har ikke lyst til, at vi kommer herud og blander os i, hvad det er, de render og laver. Og derfor så er vi lidt spændte, fordi vi ved aldrig, hvad vi kommer ud og ser. Og der er reelt grund til bekymring. For hekseuddrivelser er hverdag i Nigeria. Anja har flere gange stiftet bekendtskab med selvudnævnte præster, der tager sig dyrt betalt for at uddrive onde ånder af uskyldige børn. Præsterne giver barnet gift, og når det kaster op, er det tegn på djævelens tilstedeværelse. Aurok snakker i telefon med vores kontaktperson nu, fordi det er ikke altid vores kontaktpersoner, de ønsker at blive set med os. De kan selv risikere at blive beskyldt for at være hekse, hvis de bliver set. Sammen med folk, der redder børn, der bliver beskyldt for at være hekse. Det farlige ved det her område og den her by, vi er i, som hedder Oron, det er, at det faktisk er det her sted i hele staten, hvor der findes flest heksebeskyldninger, og hvor der faktisk eksisterer en ekstrem overtro. Jeg kan ikke lide at være i den by. Mange af børnene fra børnehjemmet kommer fra det område, fordi at det er det område, hvor flest børn bliver slået ihjel. Can we come? No, wait. På grund af den anspændte situation får Anja besked på at blive i bilen, mens mændene klarer forhandlingerne med de lokale. Man skal lidt respektere den her kultur i Afrika, hvor man har det her hierarki. Men jeg hader, at jeg skal sidde her i bilen og vente og ikke kan gå med ind og gøre noget.
så bliver bare, man føler sig helt magtesløs. Så det, så kan man bare sidde her og vente. Når jeg sidder i bilen og venter, så sidder jeg også og ved, at de snakker om, at vi kan redde et barn. Og når jeg ved, at det tager lang tid, jamen, så er der også større chance for, at den her mission den måske ikke lykkes. Og så kan jeg ikke lade være med at gå ud af bilen. Der er en fare for, at vi lige pludselig kan blive omringet, og at bilen den kan blive stoppet. Vi ikke kan få lov til at køre videre derfra, hvis de føler en snært af mistro til, hvad det er, vi er der for. På byggepladsen, 60 km fra landsbyen, hvor Anja befinder sig, er stemningen mere optimistisk. Det er danskernes første møde med den afrikanske håndværkerkultur, og det gør indtryk. Hvad jeg forstod på dem, så vil de begynde at putte beton i randen i morgen. Ja. Så den er snart klar i hvert fald. Ja. Der skal altså også blandes nogle kubik cement her, ikke? Og hvis det med skov, ingen maskiner. Der er ingen maskiner. Hvis det med skov. Jamen, jeg har ikke set en maskine endnu. Nej. Til gengæld, så kan jeg se 100 sort. Jeg bare går og graver som sindssyg. Jeg er meget overrasket over, hvor langt de er nået. Og lige pludselig, så går der jo 75 arbejdere og graver render. 800 meter render. Det kan godt være, at jeg skal nødt til at lige at æde nogle af mine ord i mig igen. Jeg tror alligevel, de er mere effektive, end jeg sådan lige har regnet med. Ja. Når de pumper hårdere fra boringen, så er det vel i dem her, at de pumper det op, så vi kan tappe herfra til blandingerne? Ja, så tapper de derfra. Næste step, det er at få beton i randen, ikke? Og så få lavet en helvedes masse af de her sten til muren. Og vi har ingen materialer endnu. Men der er ikke nogen tvivl om, med den bemanding, der er på her, så er det også muligt at nå nogle ting. Så kan vi komme langt. Ja. Det er der ingen tvivl om. Det er helt sikkert. Det bliver spændende at se. Ja, det gør det altså. Tilbage i landsbyen går tingene ikke Anjas vej. Og situationen er nu blevet yderligere kompliceret efter mødet med de lokale ledere. Jeg går tilbage, og jeg står sådan lidt og faktisk lidt i tvivl om, har vi en redningsmission, eller har vi ikke? Er de villige til at hjælpe os, eller er de ikke? Jeg kan ikke rigtig finde ud af det. Ret ofte er jeg villig til at gå langt for at redde et barn. Men jeg bliver også nødt til at tænke på min sikkerhed, og jeg har også en søn, og jeg kan ikke bare rende ud og lege Rambo og tro, jeg kan redde hele verden. Situationen den er den, at de vil ikke lade os tage nogen af børnene. Altså, og David og Orok mente også, sikkerheden den var lige ved at skride, fordi der var så mange mennesker omkring os. Så vi besluttede os for at aflyse det hele, fordi at, vi skulle også helst gerne komme helskindet herfra. Men ja, det er frustrerende. Så frustrerende. Fordi de her børn, de har jo bare brug for os. Drengen er blevet efterladt, fordi at han er blevet beskyldt for at være en heks. Det er ligesom at se en gammel mand i en mikroskopisk krop. Nu skal du ikke være her længere. Men du skal med mig. Jeg tror ikke, det her barn overlever, men vi skal bare afsted nu. Nu skal vi bare væk herfra.